Forestil dig, hvis en dame kunne få en helt appelsin op i kussen. Der må hun være syg i hovedvæsken. Hvad sagde du? Syg i hovedvæsken, eller hvad sagde jeg? Jeg sagde syg i hovedet. Det der er en masse sandsigt. Men prøv at forestille Nej, du må ikke filme, mand! Prøv bare at forestille dig. Noget, Du må ikke filme, Jesper! Jeg må godt. Fuck dig! Jeg må godt filme dig her. Helt op Du i... skal ikke filme mig, mand. Prøv at forestille dig. Jeg lader være med at filme dig, hvis du giver mig halvdelen Lad mig prøve at se. Hvis du leger til, at det var fissen på en pige, Der så er gør ikke det sådan. over, du kan ikke se mig så godt. Det kan jo ikke. Bøsse! Jeg har sat den altid i stand til at sige det. Bøsse! Fuck dig! Jeg er ikke Det enig. Sund af bøsse, mand. Jeg slikker pik på Marokko-tør. Og du lugter af tis. Ja, det var det ikke. Det er sandheden, siger det. Ja. Nej, nu har du også selv til Du går jo og slikker på Edbus hunds pik, mand. Ja, og du kommer ikke i seng i andre, end man klør fedt, mand. Hvad? Hvad skal jeg sige? Så fedt. Og han forstår den ikke. Nej, Det er det værste. Sådan en 5-år, der giver held. nej, din hånd. Din hånd, mand. Det er ikke... Klør før. Nå, det vidste jeg godt. Nej. Nej, men jeg har fået mere fisse, end du nogensinde får. Du ved ikke Nå, engang, det har du. ser ud, mand. Du tror stadig, din fisse er langt formerlig, siden du så din mor. Silas, den var syg den der, det må jeg indrømme. Ja, det var den, men jeg kan ikke lide det. Ja, det var det. Jeg kan ikke lide det så. Nå, jeg troede, det var vildt. Nej, fordi du købte ikke tjert. Og så var det, som det gider ikke til din pæk. Så er der appelsin, mand. Er det Prøv! Kan du ikke smide den her ud i skraldespanden? Du kan ikke Nej, jeg kan egentlig ikke have appelsin. Nej, det skal op i skraldespanden. Nej, jeg har appelsin for vel op. Ja, så går jeg i seng.